Det her det er tænkt som en kort introduktion til TVT Texture Analyzer programmet. Så først så skal man jo hente programmet, og den ligger inde på vores frontrum, på fællesrummet. Jeg har pindet den her. Hvis man ikke har pindet den, så ligger den jo også inde under, hvis man tager alle rummene her, og så går lidt ned, så ligger den under den her mandrum VPT fællesrum VPT. Så der ligger den inde under. Nu er jeg så lige inde, hvor man henter den. Men analyse og måleudstyr skal man gå ind under. Så er der en, der hedder viskositet og konsistens nede i bunden. Og så skal vi vælge den, der hedder Texture Analyzer. Der ligger også nogle dokumenter om den her Stevens Texture Analyzer. Men indtil videre, så er den her. Og der er en software. Der skal I så vælge den her, den nyeste software. Og den vælger I så at installere. Når I så har installeret den, jamen så kan I komme ind i programmet. Der ligger også nogle manualer og lignende, nogle noter her. Når programmet så er installeret, så vil I have en figur lignende af det her TextCalc, hedder den ligger også ude på skrivebordet. Så hvis I går ind i det her program, så kan I begynde at bruge softwaren. Der er en USB-port, som sluttes til computeren, og så kan softwaren virke. Nu er computeren her ikke lige sluttet til softwaren, men derfor kan jeg godt demonstrere nogle ting alligevel. Der er 3 forskellige kategorier her. Der er en, der hedder startermetoder. Der ligger sådan nogle metoder, som man kan vælge, hvor man allerede har valgt nogle indstillinger for den. Så for eksempel, hvis man har lyst til at måle noget med brød, så kan man vælge den her breadcrumb compression. Der er også forskellige andre systemer, som kan bruges. Så der er nogle forprogrammerede nogen, som er nogle standarder, som man bruger forskellige andre steder, som I kan se her. Der kunne for eksempel være noget med noget hårdhed ved at skære, og så kan man finde noget, der ligner. Så hvis vi vælger den her Biscuits and Cookie Hardness som et eksempel, så kan man så vælge den her metode, og man kan gå op og se, hvordan metoden den ser ud. Det gør man ved at vælge den her profil her. Der kan man så se, hvad det er. Hvad hedder den? Hvad er det for en probe? Der står sådan et nummer, og når I kommer ned til TVT Texture Analyzer dernede, så står det samme nummer på proben. Så det er så den nummer, man som standard skal bruge til det her produkt. Der står noget om, hvor høj er prøven. Og den her prøvehøjde, den vil I så skulle indstille til hundemad. Jeg vil anbefale, at der er ikke en, der hedder noget med hundemad derinde. Så jeg vil anbefale, at I laver jeres egen ud fra nogle indstillinger. Og så kalder I den hundemad derinde, så de bruger den samme hver gang. Det er ikke sådan på tværs af forskellige grupper, at så vil man have den samme metode. Så hvis I vil lave noget, der er standardiseret, jamen så skal det i hvert fald være sådan, at dem, der laver den første, det er også på samme måde, de andre, de kører den. Og det kunne være meget fornuftigt at lave en standardiseret analyse, så alle gør det på samme måde. Der står også noget med nogle rigs her. Rigs, det er dem, der er nede i bunden af Texture Analyzeren. Så for eksempel var der en med et hul i, som man kunne skære igennem. Der kan også være en rig, der hedder det med 3-point bend. Det er 3-punkts knæk. Så det var den, der var med nogle kicks og sådan noget. Dem kan man sætte ind hernede, og så proben kan man sætte ind herop. Så er der noget med højden af prøven. Den er sat til 12 mm her, men der indsætter man den højde, man har af prøven. Det her, det er den distance, man starter fra prøven. Så inden man starter målingen, så kører proben ned til at være 5 mm før prøven. Og det er sådan nogenlunde afstand, men den kan man også ændre, hvis man vil. Så er der en her, der hedder kompression, og den siger noget om, hvor langt skal man trykke ned. I det her tilfælde, når proben den med modstand, så trykker den 2 mm længere ned. Man kan også godt vælge og så sige, at det skal være 20% for eksempel.
Så når den møder modstand, så 20% af den der højde, som der er tilbage, det trykker den ned. Man kan også vælge, at det skal være inde, til den møder en vis modstand. Og der vil jeg tænke, at i det her med hundemad, så vil det enten være nogle bestemte millimeter, I sætter det ned, eller en bestemt procentdel, I sætter det ned. Så for eksempel 50% ned. Og det kan vi jo så lige blive enige om, hvorfor en I skal bruge. Så er der noget med starthastigheden. Så inden den møder modstand, testhastigheden, når den møder modstand, så har den 0,5 mm per sekund. Retract speed, det er noget med, hvor hurtigt trækker den sig tilbage. Og den her trigger for os, det er meget fint at have den på cirka 5 gram. Hvis man har noget, der er ekstremt følsomt, så kan det være, at man måske skal have en højere en, altså en, hvor der er et stort udsvigt. Hvis man sætter et højere tal her, jamen, så starter målingen senere, og så skal den have en høj startværdi for at starte. Man kan så også sige, at hvis man sætter den lavere, jamen, så starter den med mindre modstand. Men der kan man så risikere, at målingen bliver upræcis, fordi den starter ved hjælp af, bare fordi der er noget luftmodstand. Så 5 gram er en fornuftig fornuftig startværdi. Så kan man vælge, hvor mange datapunkter, points per second, der skal være. Og det kan man vælge sådan lidt smag og behag, hvad man synes. Den står så på 333, men jeg tror også 250, det kunne også være fint. Og 200, det er nok også fint. Der kommer flere punkter, jo mere man har, så jo mere præcis bliver den. Og man kan sige, jo mere præcis man bliver den, jo mere kommer der også med sådan noget støj. Så det er jo sådan nogle overvejelser, man skal gøre i forhold til, hvad er det for et produkt, man har med at gøre. Og det kan måske være en meget god idé lige at prøve sig lidt frem med nogle forskellige indstillinger, inden I ligger jer fast på den rigtige. Og det sidste hernede, det er ikke noget, man rigtig skal bruge til noget. Så her kan man så indstille, hvis vi nu vælger at så sige, at vi vil køre den ned til 50%, og de her hundemadspiller, de er måske 15 mm i højden. Så trykker man OK. Så nu har jeg ændret den her metode til, at den indeholder det der. Jeg kunne selvfølgelig lige have gemt den, sådan at det var ikke den her standardmetode, der var inde over. Og en måde, man kan gøre det på, det er, at man kan trykke ny profil, og så kan man indsætte alle de her ting. Og det er måske meget fornuftigt at gøre det fra starten, og så laver vi nogle indstillinger, som passer til den her med hundemad, og det kan vi jo gøre i fællesskab på et tidspunkt. Man indstiller dem her, og så kan man kalde den, hvad den skal hedde. Det kan være, at vi vil have en, der hedder hundemad. Og det er for at teste hundemad i virksomhedsprojekt. Sådan der. Og så kan man indstille nogle ting her. Der kan vi bare sige, at det var 15 mm og 5 mm over prøven er en god start. Så kunne vi vælge at sige, at den skal trykke ned til 50%. Og de her hastigheder, det er egentlig fint nok. 1 mm per sekund, det er passende. Og sådan en kraft på 5 gram er egentlig også passende, og data rate 200, det kunne man sagtens sætte den til. Og så skal man have valgt en cylinder, og der skal vi vælge en cylinder, der er lidt større end hundepillerne, så er man sikker på, at der bliver trykket på hele hundepillen. Og nu kan jeg ikke lige huske, hvorfor nogen vi har, men der finder vi en passende probe her, og så kan man så gemme den bagefter hundemad. Så er der en, der hedder hundemad nu her. Man kan faktisk også gøre det, man trykker her, og så får man en ny op, så man behøver ikke gå op i det her.
så er den sådan set næsten klar til at måle. Det sidste, man lige skal gøre, det er, at man skal give den et navn. Og den her, det kunne jo godt være, at vi har en, der hedder noget med rosmarin 0,1%. Bare som et tænkt eksempel. Og det kalder man den så. Og så kommer den her. Og så hvis jeg havde sluttet den til, altså hvis jeg sluttede tekstanalyseren til, så vil der komme noget lys i de her. Og der kan man så sige, at for at man kan komme i gang med at måle, så skal man have proben, og så skal man justere højden. Man kalibrerer højden, siger man. Og det kan man gøre ved at kalibrere herinde under Tools, Calibrate. Så først så kalibrerer man vægten, og så kalibrerer man højden. Så vægten bruges til at måle, hvor meget tryk der skal bruges, altså hvor mange kilogram eller gram man skal trykke med. Og den her probe height, det er noget med højden af proben. Så den går ind og justerer, hvor høj er proben, så den kan måle de her afstande. Det kan jeg så ikke gøre, fordi jeg ikke er sluttet til. Men det kunne man gøre, hvis man var sluttet til. Og når man så har gjort det, så er det egentlig bare at trykke her. Så starter den testen. Og hvis man trykker igen, jamen, så får man en test mere, som man kan bruge. Og så kan man måske få 5 datapunkter eller lignende. 5 datapunkter vil jeg sige, det vil være okay, så kan man lave en lille smule statistik på det bagefter. Standardafvigelser og middeltal og lignende tal. Så kan man, når man så har tallene, jeg har nogle tal herfra, det var mål på noget brød en gang, så kan man, de kommer op i sådan en graf, men man kan også, hvis man har alle 4 her, så kan man sige, jeg vil gerne have dem i en graf. Så kan det komme til at se sådan her ud, og der får man så forskellige resultater. Og den her graf kan man så kopiere, så man sætter den over i et Word-dokument, hvis man vil. Det gør jeg ikke lige nu, men det kan man gøre. Ja. Og så kan man så hive nogle data ud fra den her. Jeg har indstillet den til, at den her, der hedder Peak Force, det står den ikke som standard til. Men den har jeg indstillet til, så man kan se den herinde. Og det kan man gå ind og ændre. Men det var det. Det var sådan en kort introduktion til programmet. Og ellers så vil vi jo også være der til, når I skal måle, så vi kan tage det i fællesskab.